De råbte slagord under den i øvrigt fredelige aktion. Selv betegner de aktionen som ironisk, fordi de lød som om de er enige med Pia Kjærsgaard i hendes udlændingepolitik. Lars Greno fra Rød Ungdom siger til os, vi synes det var på tide at vise, at vi er mange, der er meget uenige med Pia Kjærsgaard. I en kommentar siger Pia Kjærsgaard her til aften, at hun føler sig dybt krænket af episoden, men at aktionen ikke vil påvirke hendes politik. De 12 unge er sigtet for ulovlig indtrængen og forventes løsladt efter afhøringen.